I denne video der vil jeg vise jer, hvordan man laver en regressionsanalyse, hvor man er en lineær funktion. Situationen er den, at vi har udvikling af økologisk landbrug fra 1988 til 1990. Jeg kan se, der var 219 økologiske landbrug i 88 og 2228 i 1998. Det første jeg gør, det er, at jeg lægger mine punkter over i koordinatsystemet ved at klikke på A og trække over i B. Så jeg markerer mine to søjler. Så højre klikker jeg på markeringen, vælger lav liste af punkter. Så jeg ser her, har den lavet en liste 1, hvor den har samlet alle mine punkter, som så ligger her. Når jeg skal lave en regressionsanalyse af en lineær funktion, så ønsker jeg at få den bedste rette linje, eller den gennemsnitlige bedste rette linje, som går så godt som muligt igennem mine punkter. Det er klart, at de ligger ikke på en ret linje, mine punkter, så min linje kan ikke gå igennem alle punkter. Så jeg vil have den, der sådan, som udgangspunkt rammer tættest muligt på dem alle sammen. Det kan jeg gøre ved at gå op i min inputfelt og trykke fit, som betyder tilpas. Og så går jeg ned og vælger den her fit linje, fordi det er en ret linje, jeg vil have igennem mine punkter. Jeg trykker enter, og heroppe i markeringen, der skriver jeg liste 1. Og det gør jeg, fordi alle mine punkter jo er samlet i liste 1. Så det der står nu, det er, at jeg tilpasser den bedste rette linje, så den går så godt som muligt igennem alle de punkter, der er i min liste 1. Jeg er opmærksom på, at når I skriver liste 1 heroppe, at så må der ikke være nogen mellemrum mellem den skarpe parentes og liste 1 og det samme. Der må ikke være nogen mellemrum til slut, for så skriver den det ikke. Så trykker man enter, og så får I den bedste rette linje igennem punkterne. Og I kan se forskriften for den rette linje ligger heroppe.